Bueno, el hombre, ella en su jugo, el hombre, bueno, ya sabes que os pis fa mai punkor sop, y go rai fangamri van hir gui fullo, es que fangamri dai goiro, el au fangamri van hei til, Ete man, synde man, og så giver jeg fanden gamle, og lomme, en lomme. Føj for satan, føj for helvede, først gav jeg af hundens skyld, men så fandt jeg ud af det jo med sjældre. Der er i fanden gamle. Jeg så, jeg så nu i hav her, mest af morgenen, og så kom der en dame henne forbi, så jeg til hende, nu pas over mælket blev sur, så jeg til hende for hendes bryster, de hoppede op og ned, så blev hun fandme gammel og galt, så fik jeg en lussing. Af for satan, af for helvede.